Og jeg sikrer lige, at Eivind der står ordentligt i billedet, og nu kigger han på mig. Det svære ved det her, det er, at man både skal tale og holde, så det bliver nogenlunde, ikke? Godt. Eivind Hansen, du er forsker på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Underviser blandt andet journalistspirer i at lave det, du kalder argumentanalyse, som handler om at kunne vurdere argumenter kritisk. Hvor gode er journalister ude i virkeligheden til det? Altså, jeg tror, man må sige det på den måde, at det varierer rigtig meget. Altså, rigtig mange journalister er gode til det, og jeg tænker også, flere kunne være gode til det, hvis de fik mere tid til at så at sige underbygge deres argumentanalyse, men research. Men man kan også godt konstatere, at der er forbedringspotentiale ude i virkeligheden. Hvor ser du forbedringspotentialet for eksempel? Jamen det er typisk i sådan de meget bløde artikler, hvor man kan sige, at man nogle gange som læser lytter ser bliver overladt til sin tiltro til journalisten, og vedkommende ved noget om det, vedkommende skriver om. Så det er typisk der, jeg tænker, at man kunne blive bedre.